og velkommen til min CSGO video med Oliver U. Hej Oliver. Hej. Hej. Ja. Hvad er det lige for fuck's sake? Ja, det gør jeg. Fuck sake. Nice. Ej, jeg skal have fat i den nu. Det er nok den eneste surfbane, som vi kommer til at spille, den her Great River her. Ja. På grund af at den surf, den her surf her, vi spiller her, det er også den, som de fleste nok kender. Det er den, sådan, hvad kan man sige. Og ja, det er nok sådan, den, som flere... Klassiske. Ja, den klassiske, vi skal sige. Så... Husk, I kan følge, eller subscribe på Olivers kanal. Linket vil være nede i beskrivelsen. Ja, og så på min video. Ja, og I kan også subscribe til min fætter. Og det link vil også være nede i beskrivelsen. Så det er bare drengerøv. Og jeg må også godt skrive i kommentarerne, hvis I ser den her video, hvor lang videoen de skal være. Ja, sammen her. Eller om det skal være flere episoder af hver, eller det skal være sådan nogle små highlights, eller det skal være langt nogle 30, 10, 15, eller det bestemmer I på grund af, jeg ved ikke med dig, men jeg har nok, jeg kan godt lave nogle 30 minutter langt hvis det. det kan jeg godt. Ja. Alt for seerne, du. Ja. Og ja, det er en RPG-server, men RPG'en det er lort. Vi har fået så mange kills, at vi kan få 10 på det. Ja, det er en tysk server. Jeg muter faktisk. Hvordan er det, man muter? Hvordan er det, når man gør det, eller hvad? På den. Nå, ja, okay, jeg gør det. Okay, jeg har lige en sted fra. Hvordan gør du det med alle spillere? Du går bare ind under, det hedder, vennemenuen, og så indstillinger. Ja. Så er det vist en, der hedder lyveindstillinger. Ja, og så nummer... Der var også der... nummer 5, tror jeg. Nummer 5. Hvor står du på den? Nej. Hvor står du der? Nej. Okay. Så bare sæt den til slået fra, eller hvad der står. Det er jeg eller mig. Nej, skal det være. Det er godt. Og der kommer copyright på det her, altså fuck ja. Men det gør der ikke. Altså det får jeg ikke til at have det på serveren, hvis det kommer. Wow, det er mit, det lækker. Fuck. I kan også bare skrive, hvad jeg skal spille af CSGO. Det kan også bare være noget kompetitivt eller sådan noget. Det kan også bare sådan være fuck sikkert. På Twitch der må man ikke bande. Må man? Twitch? Banden. Ja, jeg synes ikke bande. Det tror jeg. Det må man godt på YouTube. Måske. Det må man godt, det gør man nok. Hvorfor må man ikke bande på Twitch? Det er ikke helt bande. Jeg har set mange YouTubere bande. Det er sej, han bander sgu. Men jeg vil spille surf, som sagt, og ja. Det er drengerøv. Så det... Hold nu kæft. Fuck det, hvad største. Kæft. Pøsesang. What? I don't know.
Ej, jeg skal for hurtigt den der RPG igen der. Og hvis I spørger, så er det ikke min butterfly kniv. Nej, det er heller ikke min huntsman. Det skal I bare lige vide. Du kan skrive udråbstegn. Oh my god. Du kan skrive udråbstegn knife, og så vælge hvorfor en slags kniv du vil have. Ja. Så I skal bare lige vide, det ikke er vores kniv. Det kunne, men jeg gad ellers godt have en. Ja. Tag bare butterflies. Skriv nu en kommentar. Hvorfor en kniv I synes der er fedest, huntsman eller hvis jeg får spiller go, det er jo ikke sikkert det gør. Men de fleste gør vist. Hold nu kæft. Jeg tror ikke, der er nogen der ser den her video her, hvis de ikke spiller CS. Hvor er du henne, Magnus? Nå. Yeah, down here. I am about to. Oh shit. I'm on my way. Oliver! Jeg er på rampen. Ja, jeg ser dig. Okay, jeg går efter en AV. Eller skal jeg? Skal jeg? Der blev lyttet op en AP i rød. 3, 5, 4. Nej, dårlig løgn, det var. Nu missede jeg bare fuldstændig. Du er fat down, bitch. Du er even stunt, bro. Oh shit. Jeg redder den sgu. What? I don't understand. Hey. Oh shit, han er liv. Nå, det var teammate. Fuck sake. Wrecked. Okay, jeg prøver at komme op på jail. Op på jail? Ja. Nå. On den måde. I did it. We did it. Yeah. Jeg forstår ikke, hvad er det for en vej, når der man er... Oh shit, my life. Wow, really? Det så bare Really? Sut. Og hvor har du læst det der til i morgen? Nej. Skal jeg senere, du? Der er mange, der stemmer dog. Og jeg skal bare lige vide, selvom man stemmer på dem der er, så bliver det ikke dem. De skifter mellem dem her, og så bare den helt originale. Altså, ja, vi får det se. Ja. Og ja, vi får mega mange lektier for i skolen. Ja, det er helt vildt. Og hvis jeg ikke kan gætte det, så går mig og Oliver i klasse sammen. Ja! Det er nemlig helt rigtigt der. Om det var det helt vildt 2 kapitler. Vi skal læse 2 kapitler, og så skal vi skrive et referat. Det er vildt kedeligt der, mand. Ja. Jeg går på CT. CT. CT, ja. Me too. Hun får hold alligevel. Shanks 10. Nå, okay, lidt meget. I'm on my way. Så den der kniv, ham der har, den synes jeg ikke, den er særlig pæn. Jeg ved ikke hvorfor, jeg kan bare ikke så godt lide det der look. Den hvem har? Sve Jutan. Lol. Nå, han skal også skifte kniv nu. Ja. Så det er den, der ikke så godt kan lide. Ja. Den synes jeg selv pæn. Så står han og kigger ned, fuck han er dum. Fuck han er dum. Han kan jo se vores skydende, de Ja, kommer han kan jo se op på skærmen. Det er derovre noget. Fuck han er dum. Okay, jeg går efter Avin. Ja, det gør jeg også. Lol, det var også den, som vi spillede sidste gang. Den plejer sgu da skifte mellem... Så skal jeg sgu da have min gun igen. What, man, der er long job på den her server. Kom igen. Mate. Rigtig alligevel. Okay, jeg fik ikke AV'en, men jeg fik en AK. Der var en, der droppede AK. Jeg er oppe i Sky nu. Jeg ved ikke, om dig. Der er en til. Jeg er på vej ned af det der normale rampværk. What the fuck? Okay, jeg er i Sky nu. Det var der herovre, eller hvad? Er det dig, der er lige der? Ja. Jeg skal prøve at se, om jeg kan snipe nogen herfra.
Hvad er jeg? CTLT? Kan jeg ikke Du huske. ser til. Ja, okay. Nej, det er ikke den store band, det her. Er det ikke? Nej. Men jeg ser også, at det vil skifte mellem dem her. I liv. Så jeg har ret dog. Lord. Too much fall damage. If you know what I mean. Oliver, så du med op og se den der Vendsyssel åbning. Jo. Det ved jeg ikke. Ja, det kan du. Du kan svømme med. Ja. Og jeg skal med, og du skal med, og Frederik og Henrik. Okay, lad os se om vi kan. Oh no. German, can you speak German? I can speak German. Wow. German. Wer kann Deutsch, kann nicht so. Jeg er pissevildt til at tage den her i starten, det er helt vildt. Du bist cool. German. Det her, det er også bare pissevildt til. Ikke også, Oliver? Jo. Oliver, hvad skal du egentlig? Nej, det var om jeg ville med op og se en fodboldkamp. Vil du gerne det? Ja, det er ikke i dag. Was soll denn das? Hello, the fucker. What can you do with a big fat boy? Okay, han er jail. Seriously? Ja. Jo, jeg åbner op for ham. Der er en fra vores hold og en fra deres hold. Korrekt. Fuck. Det så ud som om det var lidt som hack. Halløj. Okay, jeg prøver at se, om jeg kan snappe dem her i starten. Jeg har aldrig Jeg skulle lige til at droppe min damage. Nøj. Oh no. Oliver, han skulle vist lige noget. Scheisse. Og der var ikke nogen med. Wow, hacks alligevel. Fest. Hvor lang tid har jeg optaget? Jeg har glemt min timer. 12 minutter. Måske 14 eller sådan noget. Jeg kan filme TF2, Minecraft og... Ja, noget TF2, Minecraft og sådan noget. Jeg kan også vise jer, hvordan I bruger... Hvad hedder sådan noget? Ja, det hedder... Hallo. Hallo. Wie geht's euch? Hvad fanden er det nu, det hedder? Det hedder... Saw Filmmaker, det er det, det hedder. Saw Filmmaker. Ja, og så Agar. Fucking EU, mand. Jeg ved ikke, hvor mange der vil se det. Agar.io. Eller Agar.io, eller hvad numse vi kalder det, mate. Hallo, ganz ruhig. Hallogen. Immer nicht, okay? Hallogen. Okay. Og ja, det er den tysk server, så det er jo bare fedt, mig og Oliver, vi kan også meget tysk. Ich guck mal, ob wir die 100 Abonnenten C am Start haben. Ja, guten Tag. Nee, ich da hab ich nicht leider verdammt nicht. Ich bin du bist op i rollen med det sidste. Det er også det eneste, jeg synes, jeg kan. Was ist das denn? Ich sehens. Ich bin du bist op i rollen med det sidste. Ba, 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 ba. Oh shit. Wow! Ramte jeg ham ikke? Okay, det sætter jeg lige i slow motion, for hold nu kæft. Spanish boys is going for the Det er svært, det. Jeg hvad is das? Ja, det er så også det, jeg synes, jeg kan. Hvis jeg kommer kobler på den video, ja. Så dem der så fuck dem, der har lavet YouTube. Man må fandme heller ingenting, mand. Rager, hvis det sker. Kolder mig heller med. Prøv at tænke dem, vi så snakker med, har vi været i krig mod. Move that gear up. Move that gear up.
Ja, men det kan altså også godt være, at jeg kommer til at spille med de to. Og måske også lidt af GoEO med min ven Oliver. Mit det er den sidste. What the fuck? Ja, måske også lidt af GoEO med Oliver. Det kommer an på, om Oliver gider. Det er ikke sikkert, han gider. Det er ikke sikkert, de gider. Ja, ja. Aber die hat dann noch ein Assist dabei. Men ja, det var vist den her episode. Og hvis du kunne lide den, så husk at lave en like, hvis I gider. Hvis I synes videoen var underholdende og god, giv en like. Hvis I synes den ikke var så god, så giv en dislike. Så ved jeg, hvad jeg skal gøre bedre. Og hvis I disliker, så skriv i kommentarer hvorfor. Så I ikke bare dislike. Tak fordi I gør så med. Mit navn er Magnus. Hej hej.